skal da heller ikke have et eller andet, det er jo sådan skørt noget. Filmer du? Ja. Gør du? Ja. Det er altså ikke. You either live? Not alive. Okay, nej, det er live. Jeg fik en til at tage den op på et swimmingpool og sæde den. Sådan en der. Gør du det? Jeg fik one nu. Så kan jeg tage one nu. Hov. Så var det den historie igen, hva'? Der er sådan nogle, der fisker. Hvad smager de af? Det smager bare af kylling. Naturligvis siger jeg bare hver gang. Det smager græs om der er sådan hvor du de små der. Så knæv det lidt, da de var hele... Ja, ikke også? Så får jeg lige et picture. Hvad gør du? Nej, så filmer lige før. Det var sjovere. For langt. Så er der jo den her. Der dypper du lige ned i det her. Det er sådan nogle surt noget, så er det salt og lidt chili og sådan noget det her. Det er meget lækkert, som man siger. Chili, eller hvad?